Så Mason sagde, at tingene skulle rigtig koncentrere. Ja, vi vil gøre vores kroner til massagestole. Så kan vi slappe af og herske på samme tid. Nå, men de burde være her, så de skal bare undersøge. Så her ved Mount Kitty Park Papa. Hvad sker der for de der røde pysmavne, de giver tingene her? Jeg er ikke dum. Jeg vil have dig boom shakalaka. Jeg plante. Jeg døber dig salamala ding dong. Hvis du er færdig med at flirte med slåvarmen, tror jeg har fundet dem. Er du klar? Ja. Du sover en del i virkeligheden. Boomer, det er vores oplevelse. Du? Jeg tror, du har lagt gæld. Nej. To konger ude på sjov. Et stykke nyopdaget korte. 0 regler. Den her film for mindst 6 stjerner. Hey, du må ikke gå derind. Ved du ikke, hvor farligt korter kan være? Fint. Forbi herude, kylling. Jeg er ikke nogen kylling. Nej, vend dig om. Der er en kylling. Hurtigt, der er mere sikkert end i grotten. Jeg er ikke så god til grottematematik, men vi tror, at der er 3 stykker. Se en gang, Brady! Vent lidt, Boomer, det kan være, han sidder der. Han må æde mig med hud og hår, hvis han forestiller sig. Kan vi ikke beholde ham? Boomer! Vi har fundet videoer midt i junglen, som ingen aner noget om. Selvfølgelig kan vi beholde ham! Ja! Det er hvad de siger, nu så det kom ind for nu, du går det til. Jeg er på vej, så for nu med dig, så sker der noget, nu går det til. Kom ind for nu går det til. Nej, om I know me, ja, baby, det er os, du kender. Nu går det til, kom ind for nu går det til. Ringer hvis nogen har sagt, at det var os, som fik mig. Ja, det er en Johnny Joe, for det er en Johnny Joe. Vi kan være andre, det er andre, som er. Venner, nu gør det løs. Det var bag en lang, når du rører, sådan er. Venner, nu gør det løs. Kom med, for nu gør det løs. Et par konger. Kongernes kæledyr. Mason, du kan aldrig, hvad vi har fundet ude i junglen. Og her er Sid. Den her gang smitter det ikke. Landsbyen tager jer. Men hør, vi er blevet færdige med økonkurrencen og har fundet jeres nye hofnar. Hej, mine kønner. Hofnaren Jerry med dig for sin tjeneste. Bilen peger på. Skæg og banane. Desværre er det ikke et morsomt folkefærd. Det gør ikke noget. Vi har selv ordnet det. Puppelag, kom! I må ikke glemme. Jerry Puss! Jeg viser mig selv ud. Hvem? Puppelag, kom her, dreng! Er vi sikre på, at det er dig? Nej, og vi kigger ikke efter. Ja! Jeg bliver overfaldet af en gigantisk armhul! Puppelag, stop! Jeg er ked af det, mine konger, men jeg har aldrig set sådan et dyr før. Måske er han farlig. Mason, du er farlig, men dig smider det heller ikke ud. Han er vores nye kæledyr, og Boomer sagde, vi må beholde ham. Kæledyr? Jeg er ked af det, deres majestæter, men det er et stort ansvar at have kæledyr. Jeg tror godt, vi kan klare det. Sidste gang jeg så efter, styrede vi faktisk en hel ø. Jeg er lige afbunden. Det er jeres eget bedste. De har jo også til at hjælpe jer med at styre øen her. Jeg vil kraftigt råde jer til ikke at have et kæledyr. Se, det er pointen, Mason. Du er en fantastisk rådgiver, men det er også det, du giver råden. Og jeg mener, vi er meget glade for din råd, når vi er enige i den. Men i dag er vi uenige. Vi beholder ham. Og hvad det siger, ja, det er lov. Så siger vi det, hersker. Men husk nu, jeg giver råd og beskytter. Jeg passer ikke. I kan selv få lov til at passe ham.
Nej, Pupperlæg. Det er ikke rigtigt. Mason løfter sit bryst lidt mere end det. Ja, så er du her, lille mand. Men vi har en enkelt regel. Ikke skøjte på lumpen. Det giver splinter. Der er flere end bare én regel. Pupperlæg, kom. Kan du se min seng? Nej. Nej, seng. Tyk ikke i mine sko. Nik, nej. Og kravl aldrig op i min seng, mens du tykker på mine sko. Nej, nik. Sådan snakker man altså ikke til et kæledyr. Og hvor ved du det fra? Fordi det er resultatet. Hej med dig, lille ven. Nu laver vi en fin lille kurs til dig, hvor vi kan vise til Lule. Ja, vi gør. Hvad man dygtig lille Pupperlæg? Hvad man dygtig lille Pupperlæg? Kan du også dreje den her æbe, hvis Jeg tror, han skal på WC. Hvad gør vi, mand? Hvem ved, hvad der kommer ud af det kreds? Prøv at finde noget papir. Ja, papir selvfølgelig. Hvad for noget papir? Det ved jeg da ikke. Papir. Vores lille ven er pottetrænet. Tag den, Mason. Wow. Vi skal lære ham at bruge landingstoilet. Tegnefilmsagtigt. Den er en roman tilbage fra fremtiden. Nørdet. Med navnplads af en kæmpe kamp. Indiana Jones-agtigt. Så er det John, der klarer sit arbejde. Jeg lytter. Men nu, når du skal vælge John, så skal det ikke, der ikke er nogen skam. Du har sådan noget til at gøre. Undskyld mig. Går der en bus eller noget tilbage til landsbyen? Og vi har en vinder. Nu kigger du bare på uret og fokuser, Jerry. Okay. Nu tæller jeg ned fra 10. Når jeg kommer til 1, så er vi 10, og gør alt, hvad jeg siger. 10. Når du vågner, så er du stadig hofnaren Jerry. Men når du ser en konge, er du Jerry, den kongeudrydende nar. Vågn op! Jerry sætter op på stikkerne. Og på stikkerne? Det er i orden. Jeg har 2 sætter dem her. Hello! Det er den sjoveste gut, jeg kender. Hey, kan du se de der vandmeloner derovre? Vandmeloner? Et par konger! Du skal høre det så sige! Den her joker er gal! Hey, du! Nu er der kommet junglestav som en guitar. Stop og lege med mor. Klart, Pupperlæg. Jeg vil godt lege med dig. Pupperlæg! Hvad sker der for ham? Hvor meget er sulten, mand? Giv mad! Jeg skal have mad i går. Det er sin tur. Hvad
Værsgo, kammerat. Her er en halv æble. Lad os håbe, det ikke rører lige igennem dig sådan sidste gang. Er det ikke også på tide, der er nogen, der kan opsmage? Jo, jeg er vildt sulten. Det var jeg lige ved at glemme. Superlæg, kom herover, dreng. Tak, lille ven. Vi ses her. Liv. Skål. Sten. Lidt dør. Majskolber smager så meget bedre, når man bliver madet med dem. Ja, helt vildt. Normalt så hader jeg majs. Drej lidt på den royale majsnår. Der har vi kongerne, Jerry. Kan du komme?